Hej og velkommen. Jeg skal lige se, om jeg kan få mig selv til at være med her. Hej Linda. Og tak for sidst. Og Lotte kigger med. I, hvor I tigger ind. Det er jo dejligt, dejligt. Og Astrid. Så fint. God aften, Lotte. I, hvor er det godt. Hvor er det godt. Vi skal jo lege videre med vores kalender. Vi er nået til juli måned. Og jeg har forberedt mig lidt, måske ikke så meget, som jeg gerne ville, så det bliver lidt ligesom det plejer at være, sådan lidt, løst her og der alle vegne. Jeg er lidt bagud i det hele, fordi jeg har jo været til Lisbeths krabtræf, og min taske er halvt pakket ud, og jeg skal have pakket om i den og gjort klar til, at jeg skal køre på, vinterferie her på søndag. Så jeg har lidt mange jern i ilden lige nu, men vi kaster os simpelthen bare ud i det. Vi skal have lavet en forside, og så skal vi have lavet en bagside, som skal være en kalenderside. Og jeg havde overvejet lidt, om jeg skulle lege med pasta, og kunne ikke sådan helt finde ud af, om jeg skulle eller ikke skulle. Men jeg tror egentlig, jeg vil starte med at prøve at gøre noget andet. Det her, det skal være min forside. Rykker lige her. Og der tænker jeg, vi skal ikke altid gøre helt det samme, så derfor så vil jeg have, så skal vi prøve at lege med lidt oxide. Og det kommer vi til at gøre både på forside og bagside. Oxide, det dækker jo, så det skulle gerne dække på noget af det, jeg har gang i her. Så derfor så har jeg taget sådan en stencil fra Tim Holst. Og jeg kunne lime den fast og alt muligt andet, men det gør jeg ikke. Jeg kaster mig direkte ud i det. Hej Mette, og tak for besøget. Så jeg putter simpelthen bare noget oxide igennem den her stencil. Og få dækket lidt af det, der var i forvejen. Og det her kører selvfølgelig lidt rundt, når jeg sidder og karter rundt i det. Når jeg ikke har limet min stencil fast, men det er okay. Vi laver sådan noget løst og fast her. Hej til Kirsten. Og hvem der ellers måtte være poppet ind, jeg ikke har sagt hej til. Det gælder selvfølgelig jer alle sammen. Jeg er så glad for, at I gider at kigge med. Det er jo fantastisk. Nu har vi taget lidt af det her og fået lagt på oven i det andet, vi har. Og jeg tænker lidt, at vi bare kører videre på denne her. Og laver sådan lidt ligesom skråtbånd. Og pyt med, at noget af det er det samme, vi gør. Det gør ikke spor. Det er der nok ikke nogen, der ser, når det kommer til stykket. Og så skal vi lige have lidt mere af det der. Loggy loggy noget her. Sådan. Så har jeg simpelthen lavet noget andet end bare, at vi har vores prikker. Og det var egentlig bare for at skabe lidt effekt, om det egentlig virker. Det ved jeg ikke. Det finder vi ud af. Fordi lige den her side har jeg faktisk ikke nogen planer om. Jeg har ikke nogen skabeloner eller noget. Nu skal jeg lige se, fordi jeg har ændret, undskyld, lidt på mit opsæt igen, så jeg skal lige sikre mig, at I kommer helt ud og kan se helt hernede i bunden på det, jeg laver. Det er sus at flytte rundt og alt muligt andet, men jeg kan se, så længe jeg er her, så burde det gå. Det næste, vi skal, det er, at vi skal have dekoreret et eller andet, og jeg skal jo ikke ud i noget, der ligner de her sider, vi har lavet før. Men alligevel, så har jeg jo det der med kork og bølgepap, bliver nødt til at have som en del af det, der er på min side. Så derfor så skal jeg lige beslutte, hvor meget jeg vil have af de forskellige ting. Her har jeg noget kork, som er sådan nogle klisterstykker. Det tænker jeg, det kan vi bruge igen i dag. Så
Så skal vi lige se, om jeg har noget bølgepap lige her. Det har ikke. Så må jeg over i min bøtter her omme bagved. Og nu har vi gjort det nogle gange, så nu gør vi det igen. Vi laver simpelthen vores eget bølgepap. Eller forstået på den side, vi tager noget bølgepap, vi har, så tager vi en vådserviet. Og så tørrer vi godt op på bølgepappet her. Man kan også lade kluden ligge, hvis man vil det. Når de så har trukket en lille smule, så begynder det at få sådan nogle mørke pletter. Det kan I tydeligt se. Så finder jeg et eller andet sted, jeg kan få fat. Og så laver jeg simpelthen nogle trækkebevægelser her. Og der, hvor det er blevet vådt, bliver det sådan rimelig pænt pillet af. Der, hvor det ikke er blevet vådt, der vil det ikke blive revet pænt af. Så det kan man jo så ændre i, hvis man gerne vil det. Og ellers så får det bare lov til at være sådan lidt i en rå kategori der, hvor man har, hvor man ikke har det helt så vådt. Og ellers så kan man altid tilføje noget mere her. Og tage fat igen. Et eller andet sted, hvor man lige kan få fingrene i og køre det af. Det er simpelthen jordens bedste tricks, som jeg har lært af Linda et eller andet havn, et eller andet, tror jeg. Jeg kan faktisk ikke lige helt huske, hvad hun hedder. Sammen. Så tænker jeg, at vi har sådan et stykke, vi kan få ind på vores kort her. Så tænker jeg også, at vi skal ikke altid gøre det samme. Og jeg har ikke som sådan nogen plan i dag, som sagt. Så jeg har fundet lidt blonde. Det her, det er bare sådan noget billig, billig blonde. Jeg tror, jeg har fundet det nede i genbrugsbutikken. Det får jeg nogle gange nærmest kastet i nakken. Og så siger de, vil du virkelig gerne have det? Og så siger jeg, ja tak. Så vi tager lige et stykke sort og et stykke hvidt. Og på en eller anden måde skal have det med her på, på den her forside. Og behøver ikke være lige langt, så vi tager bare noget der. Og så prøver vi lige at se, hvad vi kan få ud af det. Nu er det jo sådan, så noget bånd her, eller blonde, kan man jo farve. Ikke lige det her, det er ikke super nemt at farve, fordi det er nylon. Men ellers så kan man faktisk farve sådan noget blonde her. Og jeg tænker. Vi kunne godt holde sådan en lidt skrå stil, som vi har her. Jeg skal lige finde ud af, hvilken vej jeg vil vende det. Jeg tror, jeg vil sætte det der. Så har vi denne her bølgepap-ting. Vi skal have til at holde lidt på det, men vi skal heller ikke slette alt det fine, vi har lavet. Vi har også denne her. Skal jeg passe på, jeg er på vej ud af billedet. Det gælder jo simpelthen om, når man har alle sådan nogle ting her, bare at lege. Lege. Find ud af, hvad kan vi gøre her, og hvad kan vi ikke gøre. Det kunne vi godt gøre. Det her kunne vi godt gøre. Så jeg tager lige og klipper af der. Og går lige over i den anden side her, og klipper også lidt af her. Sådan. Om det her bliver godt eller skidt, eller hvad det bliver, det ved jeg ikke. Men hvis vi ikke prøver noget, så får vi i hvert fald heller ikke lavet noget, der bliver skidt. Og prøver vi noget, så har vi en chance for at lave noget, der bliver godt. Og nu har jeg en chance for at putte klister over det hele. Skal det være dernede? Nej, det skal det ikke. Jeg kan nu godt lide 13. Det er jo min fødselsdato, så det skal vi ikke gemme helt. Den røg det op, og så får den lige en makker her. Og det her, det er bare bogbinderlim. Ikke noget fancy her hos mig. Ikke lige i dag i hvert fald. Sådan. Så har vi det her bølgepap, og jeg kan jo ikke lide bølgepap bare af bølgepap. Så jeg tænker, vi skal gøre noget ved det. Jeg skal lige se, om jeg kan finde en børste. Det bliver den her.
Så jeg kan jo godt lide, at det får et eller andet på. Det skal ikke være den der. Det kan vi ikke se. Vi vil godt have noget på, vi kan se. Noget gris og noget snask. Så skal vi bare prøve at tage den her oxide. Den kan vi godt se lidt. Så nu har vi lidt oxide her. Så tager vi lige denne her. Der bruger jeg lige en et stykke værktøj. Og skal også lige se, om der er nogen, der skriver noget. Det glemmer jeg lidt ind imellem og lige holde øje med, om I skriver noget, jeg skal følge med i. Lidt kris og lidt snask, og så kunne vi jo... skulle vi ikke det? Jo, det skal vi. Så skal jeg lige ned i en anden skuffe. Og så skal jeg finde noget pasta, for jeg har sådan noget lidt specielt mixmedie. Børstet jern står der. Det skal vi lige have lidt på her. Ikke fordi jeg ved, hvad jeg får ud af det, men nu propper vi lidt af det på. Brushed iron. Og det er noget voks. Så det er simpelthen bare noget med at køre på med fingrene. På en eller anden måde. Lidt gris og lidt snask. Det dufter dejligt. Det skulle være et duftelive. Så kan I dufte af det her. Det dufter godt nok dejligt. Nogle gange så kan sådan noget her altså godt lugte lidt. Men det her, det har en fantastisk duft. Sådan. Så nu har vi griset lidt på denne her. Og så skal vi også huske, at vi skal have noget med noget kork. Og det kan godt være, at de her de er lidt for pæne og alt muligt andet. Men man behøver jo ikke at bruge dem helt som de er. Så vi kan jo lave sådan nogle tagmærker her. Så det vil jeg gerne have, der skal sidde i en. Her. Sådan der. Og vi har også en cirkel. Den kunne vi også godt bruge en halv af. Og den propper vi ind her. Sådan der. Så sætter vi lige den her på. Og nu synes jeg jo, den der forside, jeg lavede sidst, den blev anderledes og måske lidt tam sådan i det i forhold til, hvad jeg ellers har lavet. Så der kunne jeg godt tænke mig, at jeg får gjort et eller andet ved den her, men jeg ved stadigvæk ikke, hvad det er. Fordi lige nu, der freestyler jeg. Er det ikke det, det hedder? Jeg ved ikke lige helt, hvad det skal blive til, men vi har forresten sådan nogle her, som jeg har lavet tidligere. Kunne vi. Det vil sige, om jeg har andet interessant herovre i min rester fra tidligere. Der er også en der ikke er, som kun er ramme. Det er kun ramme. Så har vi ikke den der på. Skal lige finde ud af. Det vil jeg egentlig gerne have. Så jeg tager lige og klipper af her. Og der er det her, jeg har sat ovenpå. Det er faktisk med striber. Så derfor var det sådan rimelig nemt at klippe lige. Så skal jeg huske, at jeg har bølgepap på her. Og når jeg har bølgepap på der, så vil det næste, jeg sætter på, jo blive skævt, hvis det ikke får noget bølgepap under. Og der bruger jeg jo bare nogle af de her rester, som jeg havde fra før. Så dem sætter vi på. Ikke noget sådan videre voldsomt stort system. Jeg sætter dem bare på, så det lige får lidt støtte under den her. God aften, Belina. Om det er en rigtig clips? Nej. Det er fra en Elisabeth dye, som kan lave nogle clips. Her har jeg kun brugt halvdelen. Ellers så er det en dye med to sider, hvor man sådan kan bukke den og klippe den ind under. Så det her, det er rent snyd. Snyd. Vi skal lige have den lidt længere ind, kan jeg se. Jeg vil lige se lidt af min kant. Og ned i bunden her. Sådan.
Og så de her dele, jeg nu har klippet af, jeg smider aldrig sådan noget ud. Det gemmer vi, fordi vi kan sagtens bruge det igen på et eller andet tidspunkt. Og her der var faktisk sådan en 15 krones ting noget. Skulle vi ikke lige sætte den der, bare for sjov. Sådan. Og på med den. Sådan her. Så tænkte jeg, at vi skulle have noget sådan nogle halvperler på her. Og vi plejer jo at bruge de røde på noget af det her. Så det skal jeg egentlig også have, men jeg tænker bare, at jeg bruger noget af det her. Hernede. Sådan lidt forskellige steder. Så skal vi lige finde på, hvad vi skal på den der. For et eller andet skal vi. Og det tror jeg allerede, jeg har besluttet, hvad det er, jeg skal. Så det kommer. Det kommer, det kommer. Vi sætter lige sådan nogle her, bare for at skabe lidt liv, hvor der i forvejen ikke var noget liv. Store halvperler, eller hvad man kalder de her. Jeg kan aldrig huske det. Rindsten, tror jeg, de hedder. Sådan. Så har jeg godt nok nogle af de her små, men jeg tror egentlig bare, jeg vil have de røde heroppe, så vi laver lige nogle prikker sådan lidt rundt omkring, hvor vi sætter nogle af de røde, ligesom jeg plejer. Og så skal jeg ikke bruge for mange, for de skal holde helt til måned 12. Så denne her gang bruger jeg en blanding af store og små, tror jeg. Tror jeg. Det finder vi lige ud af. Vi starter lige med nogle små. En lille. Og en, kom så, en lille, så tager vi lige en stor, og en stor, og en lille, og skal vi tage en lille mere. Sådan der. Og så skal vi egentlig også have en hernede. Vi plejer altid at sætte dem sådan lidt rundt omkring i forhold til de der prikker. Sådan. Så. Og så skal vi lige have lavet noget hernede. Hvis I hører larm i baggrunden, så er det bare Søren, der skal ud og løbe her lige om lidt. Med sine løbemakker. Sådan. Nu skal jeg lige herned og rode, fordi på Lisbeths grabtræf, der var det sådan, at hvis man købte for alt for mange penge, det behøver vi ikke at sige højt, så fik man en dej. Og det gjorde jeg også. Man fik en gummiaben dej. Hvor der står knus på. Og skulle jeg ikke lave sådan en sort en her, hvor der står knus? Det synes jeg lige kunne være fantastisk. Så det prøver vi lige at få skåret. Jeg tager lige en lille maskine frem her. Og jeg ved godt, jeg lige er ude af billedet. Jeg er lige ved at række til på min lille skærmaskine, I lige kan se kanten af billedet. Sådan. Sådan. Så fik vi lavet en fin knus. Ja, ja. Den synes jeg er fin, så den sætter vi på. Og så skal jeg lige vurdere, om jeg synes, at jeg har nok på denne her side, eller om den mangler noget igen. Et stykke knus. Og væk med den. Upti. Sådan. Nå, hvad mangler vi så på denne her? Der er godt nok mange af de her i. Den er fyldt til randen.
den her. Hvad mangler vi? Hvad mangler vi? Hvad skal vi mere putte på den her? Det skulle vi måske. Jeg skal lige tænke mig om. Det er der en guldkant. Jeg finder lige noget andet, jeg har investeret i. Og jeg skal lige herned og finde de her jelly roll. Jeg finder lige lidt mere. Kan man jo få i alle mulige slags. Og vi var på kursus. Og der viste de, hvordan man brugte denne her, som hedder nummer 700, hvis jeg husker ret. Ja, nummer 700. Det er sådan en jelly roll pin. Jeg ved ikke, om man kan se. Jo, 700 kan man se stå der. Jeg skal lige se, om jeg kan komme højt nok op, så I kan læse, at der står 700. Skal jeg højere op? Vi prøver. Det bliver for utydeligt. Det kan godt være, det er lyset, der gør det. Jeg har ikke super godt lys. Vi kører lige så stille ned. Men den hedder Jelly Roll. Og så hedder den 700. Nu kunne I se det. Det kunne jeg se på billedet. I kan lige nå at se det. Jelly Roll 700. Den har sådan noget glimmer i, så den er klar og glimmer. Den var så i en pakke, hvor der er en hvid, som vi kender, og en sort. Og jeg har så købt i guld, sølv og kobber, bronze, lignende noget ved siden af, fordi jeg tænkte, det her det er smart. Den her, den bruger vi så lige hernede. Vi laver lige sådan en kant her, så skal jeg nok prøve at løfte det op. Og jeg laver bare sådan en tjusket kant her. Ikke noget fint og pænt. Kører bare lidt hernede af. Sådan. Og så tager den her op. Og så skulle I gerne kunne se, at jeg har sådan en glimmerkant rundt i kanten. Jeg kan godt se det på det, I kan se. Så den laver simpelthen sådan en glimmerkant lige så stille. Eller lige så stille, eller hvad man siger. Sådan en neutral ting, men alligevel så giver det et eller andet. Og vi kunne jo udvide det lidt mere. Vi kunne jo, mit yndlingstal er 13. Så hvis jeg nu tager den her, og så prøver jeg at strege omkring tallet 13. Simpelthen bare lige køre i kanten. Og det behøver ikke være perfekt. Sådan her. Det giver sådan et lille ekstra pif. Sådan. Og når man nu vinkler den her, så vil man kunne se, at 13-tallet det er fremhævet. Og det er jo helt fint, når 13 ligesom er mit tal. Jeg skal lade være med at gøre det så hurtigt, så kan I bedre se det. Så jeg synes egentlig, at den her, den kan jeg godt acceptere. Og det gik alligevel lidt hurtigere, end jeg sådan havde forestillet mig med at lave den. Det kunne godt være, at den lige skulle have en enkel under neden igen. Det tror jeg lige, vi gør. Jeg laver lige sådan en dobbeltklæbende papstykke her med lim på begge sider. Og så får vi lige krænge den her ind og giver lidt ekstra støtte lige der. Sådan. Tak, Anita. Ja, jeg synes også, det bliver rigtig, rigtig godt. Jeg kan eventuelt lige lave en farveprøve med hver af dem her, hvis I gerne vil se, når vi lige kommer til næste step. Det her, det er forsiden. Den ligger vi til side. Så skal jeg lave bagsiden der, hvor kalenderen skal være. Og der vil jeg egentlig gerne lave lidt af det, vi lavede før med min tal. Eller hvad den hedder. Der er ting her, jeg skal lige have den herover igen. Jeg vil gerne lave noget her. Og det kunne jeg godt tænke mig, at jeg bare gør herinde. Og jeg gør det også med oxide, ligesom jeg gjorde før. Nu gør vi det på bagstykket her.
Så jeg putter lige noget her på dem sorte. Og selvfølgelig skal trætten være synlig. Det bliver vi nødt til. Også lidt her. Og lidt ned af her. Sådan. Så tager vi den lige væk. Sådan. Så skal jeg lige viske mit lille mærke. Ikke fordi jeg tror, det bliver synligt. Men for en sikkerheds skyld, det var min pil op. Den visker vi lige af. Sådan. Så laver vi det samme hernede. Jeg skal lige lidt væk fra kanten, så det ikke bliver synligt, når jeg får sat det røde stykke på. Putter lige godt med farve på den her. Og så laver vi også noget på denne her. Og perfektheden er ikke så vigtig i det her, fordi det er sådan noget baggrundshygge noget, vi laver, som vi gemmer noget af. Så nu har jeg lavet den. Så har jeg nemlig noget, jeg gerne vil lave i dag. Og det er fordi, vi skal have fokus på det, jeg sætter på. Derfor så har jeg fundet sådan en gammel Sizzix-sæt, hvor der bliver skåret tre forskellige hultyper. Og jeg vil gerne have lavet denne her op i den ene. Og så laver vi sådan her over i den anden halvdel. Og jeg går lige ud og gør det her i min Big Shot. Så derfor så hopper jeg lige ud af billedet. Og står lige her ved siden af og får skåret de her huller. Og håber, at det blev nogenlunde lige. Ellers så går det nok. Sådan her. Og så kan jeg altid pille fyldet ud bagefter. Vi kører lige en gang igen i den modsatte ende. Så skal jeg nok komme frem, så I kan se, hvad jeg laver. Sådan her. Og lige en tur med det. Så. Den skal lige have en ekstra tur, kan jeg se. Der var ikke helt nok tryk på. Så vi kører også lige en tur baglæns. Sådan. Og så har jeg papirfnugler alle vegne. Og så skal vi lige have trykket de her ud. Og det kan man jo gøre med fingrene, som jeg gør her, eller med et værktøj. Det kan godt være, at de ikke alle sammen går ud. Det finder vi lige ud af. Ellers så er det bare fint med det. Men vi prøver lige at se, om vi kan få det hele ud. Ellers så, så finder vi en løsning for det. Som sagt, det her behøver ikke at være perfekt. Skal vi lige se, om vi kan få prikket de sidste ud her. Og kan vi ikke det, så river vi dem. Fordi så bliver der bare noget større hulværk i. Så det er jeg ikke så bekymret for, fordi det er jo sådan en legeting her, vi laver. Og det kan godt være, at min stencil det ikke dækker helt. Det, jeg nu har skåret ud, det finder vi lige ud af, og så finder vi ud af, om det kræver, at vi gør noget ekstra, eller det egentlig er fint, som det er. Sådan. Og skal lige have styr på alt mit fnuller her. Ud til højre med det. Så skal I se her, så skal den her simpelthen sættes på her, når vi når så langt, at den skal sættes på. Så det her er egentlig ramt meget godt. Og det er jo bare for at skabe noget liv, noget kontrast, så det hele ikke er så ens. Men jeg bliver nødt til at putte det her på først, fordi der er jo så store huller, og fordi der er huller, så skaber det problemer for min dekoration, hvis jeg ikke har limet den her på. Så det gør vi lige først. Ja, det ser godt ud. Det er noget mere at skabe alle mulige former for blikfang, når man laver sådan noget her. Så på med den. Sådan, skal jeg lige skubbe den på plads. Den blev lidt skæv.
kan du lige rette dig op. Sådan. Det var bedre. Og det var min forside, og det her det bliver min kalenderside. Så har jeg forberedt lidt, men ikke det hele. Så vi tager lige lidt ud her. Jeg bruger jo altid denne her top. Og der er ligesom har sat mig for, at jeg skal lave forskellige kalendere 12 gange. Så kan jeg ikke bruge hele siden, som den egentlig var tiltænkt, at man kunne gøre. Men som jeg sagde, da jeg præsenterede de her, I kan printe ud, så er ideen jo, tag lige den der af, at man kan bruge dem præcis, som man har lyst. Men man kan bruge dem som rettesnor, eller guide, eller hvad vi nu synes. Så skal jeg lige have sværtet rundt i kanten, så der skal jeg lige finde noget værktøj og noget sort sværte. Og så laver vi lige sådan en her. Det er ikke sikkert, det bliver helt så godt, når jeg bruger børsten. Det gør det faktisk ikke. Jeg tager lige en fingerdut, hvis jeg kan finde en sort. Og ellers så laver vi en sort. Der var en sort der. Jeg kan jo rigtig godt lide at bruge de her fingerdutter. Men jeg har ikke én per farve. Det kan godt være, I opdager nogle gange, at der er nogen, der står navne på. For i starten havde jeg planer om, at jeg skulle have én per farve. Men så besluttede jeg simpelthen med mig selv, det skal jeg ikke, fordi så meget bruger jeg dem ikke, og det har ingen betydning, at jeg blander farverne. I hvert fald ikke for mig. Hvis man spørger en klog, der ved en masse om ink, så kan det godt være, at de siger, at jeg bryder alle regler. Det gør jeg gerne. Jeg laver det nemlig på Susses måde, og måske ikke på den rigtige måde. Det her det er min udgave af, hvad hedder det, mixmedia-lignende noget. Jeg sætter lige juli på den her, og ligesom altid, så skal det danse og hoppe lidt her. Det behøver ikke være så pænt hele tiden, og der har jeg jo lige vundet et gummiapan dieset, og i går, hvis jeg ikke hørte forkert, så vandt jeg faktisk et gummiapan dieset til i den live, som gummiapan havde i går. Og det er alfabeter. Jeg vinder alfabeter. Og det gør jo ikke noget, for jeg kan godt lide alfabeter. Jeg kan godt lide at lege med tekst. Så jeg er inde i sådan en stime. Det kan være, at kreaguderne har opdaget, at Sus hun leger meget med at skrive noget. I hvert fald lige i øjeblikket. Der gør jeg. Her den der limklat. Blik. Sådan. Hvis man nu har fået noget lim på her, og man ikke vil have, skal klister, så kan I jo altid gøre det her. Jeg kan lige tage den her. Det er nok nemmere. Sådan en, mormorpulver ting noget, og få lidt, Har jeg byttet om på nogle af bogstaverne? Nå ja, det har jeg også. Tak. Jamen, så tager vi dem der bare af, hvis vi kan. Det kunne vi godt. I hvert fald den ene. Kan vi også godt, når vi beslutter, at det vil vi. Nå, jeg putter lige noget lim på igen, og så sætter vi dem på en gang til. Og så ser vi lige, om vi har spoleret det helt, eller så må jeg lave en helt ny jo. Tak, fordi der er nogen, der er vågen. Jeg sad også og kiggede på det og tænkte, ser det ikke forkert ud, men mine øjne nåede ikke at fange det. Det er jeg frygtelig ked af. Det er også fordi, det går så hurtigt i dag. Tak, Melina. Nå, vi sætter lige vores i hernede. Og så er det kun alle dem, der ser min live, der opdager, at jeg lavede noget rod i rod. Jeg skulle lige have lidt væk, der sidder hernede. Sådan. Nu står der juli. Og ikke juil. Men jeg tog simpelthen sådan en antistatisk pude og lige puttede noget antistatisk pulver herned på mit underlag. Så kommer det ikke til at klistre fast i det, jeg ligger ovenpå. Men vi skal have vores juli på. Og julierne
han har sagt, overskrifterne her, dem sætter jeg altid sådan rimelig ens. Og nu skal jeg lige passe på, at jeg ikke limer det for hurtigt, fordi vi kan jo gøre noget med de her flag, og dem skal vi huske. Så vi skal lige have lidt flag ned under her. Det kan jeg altså godt lide, at de lige sådan ind imellem stikker lidt ned. Kom så. Sådan. Væk med den limklat. Det visker vi væk lige om lidt. Så sætter vi et flag her. Og et lige over i den anden ende også. Det kan vi godt sætte ovenpå. Sådan. Og så kan vi få den til at hæfte. Så skal jeg lige herover og finde mit... Jeg troede, jeg skulle over og finde mit glue eraser, hvor jeg glødte den. Nå, det kan godt være, at det bliver senere, jeg kommer til at viske. Hvis man har fået lim på, som jeg fik heroppe i toppen, og har fået sådan en limskygge, så har vi jo det her glue eraser, som jeg ikke kan finde. Fordi jeg halvt har pakket ud og roder alle vejene. Det kan være, at jeg har proppet det ned på noget. Jeg skal lige se, om det er landet i den her pose. Det er det nok. Hvor er vi henne? Det er væk. Nå, det finder jeg nok. Men det kan jeg jo lige viske med herop, så får jeg den der klat væk. Men det kommer, og ellers så dækker vi den, inden vi er færdige. Men her kunne jeg godt tænke mig, at det var lidt anderledes. Så det, jeg har besluttet, at jeg ville, det var, at jeg har lavet nogle bøger. Og det her, det er for en af de der grojuspiger, der sidder på en bog. Og der har jeg simpelthen lavet de her store bøger, og givet dem navne, givet dem datoer, og givet dem årstal. Og sværtet lidt på dem. Den her Erling, den bliver ved med at have noget hvid. Det er nok maling. Det kan være, jeg... Eller ikke maling, det er nok lim. Jeg skal have krasset af på den her også. Men det må jeg gøre med mit viskelæder. Og så har jeg lavet en selvgjort bog her, hvor jeg havde en dej, som egentlig skærer en bog, uden at den har den her vinkel på. Og den vinkel har jeg så bare selv klistret bag på bogen, så den ligesom fik samme facon som dem her. Agtigt. Og så kunne jeg se, der lige var et spørgsmål. Bum, bum, bum. Hvad det er for en dej, jeg har brugt til det røde karton? Jamen, den jeg har brugt til det røde karton, det er en Elisabeth-dej, som passer til, hvis man har købt sådan et sæt, der kan lave huller i. Jeg har kun rammen og købt kun sættet, fordi det har en masse pile. Men det så blev min skabelon til selve siden, som jeg jo har lavet. Helt i fri fantasi. Men jeg ville egentlig gerne have, at der skulle ligge sådan nogle bøger hernede et eller andet sted. Og de skal så ligge i rækkefølge. Og nu kan jeg jo så se, at de faktisk er lidt bredere, så måske skal jeg lige revurdere min tanke om, hvad mine bøger skal. Det kan også godt være, at mine bøger bliver nødt til at komme op og stå her i en bogreol. Så kommer Svend til at være først, så skal vi have en Marianne og en Erling og en Henrik og en Mark. Det var egentlig meningen, at de skulle ligge oven på hinanden, men det kan godt være, at de kommer til at gå for langt ud. Og ellers så gør det måske ikke noget. Vi lægger dem lige her igen. Og de behøver altså heller ikke at ligge i rækkefølge. De skulle være i modsat rækkefølge, hvis de skulle ligge hernede. Men måske bliver de lidt for store, når de ligger den her vej. Det var egentlig det, der var planen, men jeg har ikke målt godt nok, kan jeg se. Men derfor kan de jo godt være her alligevel. Og hvis vi så ligger dem sådan lidt for skudt, vi har jo hele siden herude at bruge. Der er jo ikke noget med, at vi ikke må gå ud over kanten. Det tror jeg egentlig, at de skal ligge på den her måde. Ja, sjov idé, det synes jeg også.
Jeg så faktisk i det her med, at hvis man tegner sin kalender selv, det der hedder, jeg tror bare det hedder planner, hvis man tegner sine planner, så var der en side, hvor der var tegnet bøger, og så stod der book to read, altså de bøger, jeg gerne vil læse. Og det synes jeg egentlig var sådan lidt, og så tænker jeg, ja, de bøger, jeg gerne vil læse, det er min nevø, det er min svigersøn, det er min onkel, det er min svigerinde, og det er min onkel. Så det er de bøger, jeg gerne vil læse. Og nogle af dem har jeg også brugt de der nye, ej, han er ikke så god, han bliver så mørk. Der har jeg også brugt de her nye tusser. Jeg har faktisk brugt guldtussen her til at lave streger på. Her i det, der egentlig er i bogen, det har jeg bare streget op hernede. Så det har sådan lidt glimmereffekt, hvis man lige forventer det rigtigt. På Erling, som er lidt hvid her, det må jeg lige se, om jeg kan rette på. Der har jeg hernede først med sort skrevet 1943, så det er lidt svært at læse, fordi jeg så puttede det her guld ovenpå. Men det er lidt nemmere at se heroppe, hvor der står 17, tænker jeg. Og jeg kan godt se mit gris ved gedet. Men det er skrevet ved den der nøjagtigt det samme. Det hedder en jelly roll. Nå. Vi bygger lige denne her side op. Jeg skal bare lige være opmærksom på, at jeg skal jo have noget på her. Og det skal jeg lige se, om jeg ikke har nogen, der er skåret i forvejen. For jeg havde ikke printet noget ud til den side. Så hvad har vi her? Skal vi bare bruge? Jeg tror bare, vi bruger en ganske almindelig cirkel. Det her det er jo nogle hulforstærker, jeg har for min elskede to hulforstærke sæt. 1, 2, 3. Hvor er der ikke 4? Jo, den er der. Og da når jeg har rester, så skærer jeg altså nogen, og jeg bruger dem tit i sølv. Så derfor har jeg simpelthen skåret nogen i sølv, som jeg har klar til brug. Så vi sætter lige dem her på, fordi i tilfælde af, at bøgerne kommer lige ud til kanten, så er det lidt ærgerligt, at jeg ikke har fået sat dem her på. Så skal jeg huske at sætte min glasholder, for ellers så bliver den tømt. For limen, så løber limen væk. Og på med den. Sådan her. Og sådan her. Og Kate kigger med. Hej Kate. Har du fundet ud af, om du skal med i sommerhus? Så må du nemlig huske noget af alt det kreative, hvis du skal med. Eller hvis du kommer på visit, som det hedder. Det er så hyggeligt, når vi skal lege. Sådan. Ej, altså. Hvor er I flinke til at kigge med her, og jeg sidder og griser med mit lim, gør jeg. Og jeg vil sige jo, i næste uge, der kommer ikke nogen live for mig her i weekenden, fordi der er til Osted skrabtræf, og søndag skal jeg undervise. Og jeg tænker ikke, at Osted har så meget anderledes at byde på, end Lisbeth havde. Nu har vi prøvet sådan en kig ind til sus ting. Tænker ikke, at vi behøver denne her weekend, ellers så må I sige noget andet, hvis I mener, vi skal det. Og så i næste uge, der bliver det tirsdag aften, hvor vi skal lave et eller andet form for kort. Det er ikke helt besluttet endnu, hvad det skal være, men vi skal nok lave noget kort. Og så kan det være, at jeg popper op med live i løbet af næste uge på næsten alle tider af døgnet, fordi jeg er i sommerhus, og jeg må gerne lege, siger min kæreste. Og det gør jeg gerne. Og så kan jeg jo lege lidt med jer, hvis der er nogen, der vil lege med. Og så bliver det spændende at se, hvor mange ting, jeg får taget med i sommerhus. Nogle gange så glemmer jeg lidt nogle ting, men jeg kommer jo direkte fra Osted Scrap. Hvad hedder scrapbooking i Osted, tror jeg, den hedder. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad det hedder nu. Og det tager jeg jo selvfølgelig med, men det kan jo godt være, at jeg får glemt noget undervejs. Om det skal jeg hele tiden sige til jer, når I takker med det. Når altid vil I gerne have underholdning. Ja, det havde jeg ligesom regnet ud.
lige se, jeg kan ikke rykke den så meget i den retning der, fordi det skulle den nederste have været. Og det gjorde jeg ikke. Og nu ligger jeg dem lidt for skudt her, så det ser ud som om, at bogstakken den, er lidt for skudt. Men jeg laver dem ikke helt ens. Det vil være synd. Jamen, det er godt. Altså, det gør jo heller ikke noget, at I ikke kan, når jeg er live. Så kan man jo altid se det bagefter. Se, den her tror jeg, sætter næsten helt tæt på. Men skubbet sådan godt ud til siden her. Så har vi en Marianne på med hende. Og nu er jeg ved at løbe tør for lim i denne her flaske. Og vi tager lige en. Den er placeret her. Sådan der. Lige have det der ekstra lim væk, jeg har alle vejene. Så skal jeg finde det viskelæder, så jeg kan prøve at viske rent. Vi tager lige en ny lim her. Er der nogen, der har skrevet noget, jeg ikke så? Anita er også klar på live i. Det er jo så dejligt. Jeg ved jo godt, at I gerne vil underholdes. Og den sidste her, hvor skal vi have den? Skal vi ikke have den lidt her ud af? Sådan der. Så skal vi egentlig bare have nogle flag på, men jeg havde faktisk også lavet sådan nogle her. Og det er jo sådan nogle bogmærker. Og dem kunne jeg selvfølgelig godt have sat på først. Men jeg tænker lidt, at vi improviserer lidt og siger, at der kan sidde et bogmærk her. Så på med den. Vi behøver ikke alle sammen at have bogmærker. Skal vi også have en grøn bogmærke på? Eller måske en rød? Det er lidt. Ja, jeg er også, altså de der posekort, de er fantastiske. Men vi fortsætter lidt i samme dur, ikke med poser, men med kort, hvor der kan komme gavekort i. Og der er jeg kommet til at købe sådan en gavekortsdej ting noget. Skal lige finde ud af, hvad jeg vil her. Den der. Så man kan faktisk lave sin egen betalingskort. Den kan jeg ikke få ind. Vi sætter den her. Der kan jeg få den ind, kan jeg se. Sådan. Så skal vi have flag på. Flag, flag, flag. Og det her, det er en god måde at gøre det på, hvis man har mange fødselsdage i en måned. Så er det lidt nemmere at få det hele til at passe. Og se, bøgerne hernede kan jo også godt få flag på, nogle af dem. Behøver ikke at have på dem alle sammen, men nogen kan godt. Og lidt flag, lidt flag, lidt flag. Og vi kunne jo lige se, om jeg er i stand til at få sådan en her skubbet ned under, eller jeg har fået limet den for fast. Så den er halvt ned under og halvt oppe. Sådan. Jeg vender mig lige om i 2 sekunder og siger, at det der viskelæder må det være værd at have et eller andet sted. Der var det. Fundet. Fundet. Heroppe, jeg ved ikke, hvor godt I kan se det, men der har jeg sådan en cirkelklat lim, jeg skal lige holde stille. Jo, det kan I faktisk godt se. Og der er det her glue eraser. Det kan man altså i de fleste tilfælde få fjernet limen. Og det tror jeg faktisk går meget godt her. Det er ikke sikkert, at jeg får fjernet skyggen, men jeg kan få fjernet limen. Så det ikke er så synligt. Ej, man kan stadigvæk se den. Det plejer at gå af.
det kan godt være, det er, at jeg fik tværet det for meget ned i kartonet. Det tror jeg, jeg gjorde. Vi går lige her ned på Erling, og så ser vi, at vi kan fjerne det, der stritter her ved siden af G'et. Fordi det kunne man tydeligt se. Og så skal I nemlig se, fordi nu fik jeg nemlig det væk. Der er også noget her. Det fjerner vi også lige. Jeg tager lige en tur hele vejen her. Og se, om vi ikke kan få de der klatter væk, der er. Så. Der er lige en lille en her, jeg ikke kan få af. Så skal lige finde en nål. Og så skal vi lige have gjort den fri her. Jeg har ikke været god nok til at lige tørre limen af i mine hænder her. Jeg skal bare lige fange der. Det kan jeg ikke. Sådan. Så nu kan vi se hernede ved Erling, at det altså blev meget pænere, end det var før. Jeg kan selvfølgelig godt se det, hvis jeg tipper det lidt. Men det blev meget pænere, end det var før. Jeg sidder stadigvæk lidt der. Jeg ikke kan komme ned og fange. Med viskelæderet, men så må vi lige løfte det lidt. Kom så. Det er lige sådan lidt nøgleri. Der er også kommet noget rødt på her. Ikke med det. Så bliver det ikke bedre. Og derude sidder der noget lim. Altså, hvad er det for noget gris? Sådan. Ja, jeg skal holde kursus i Osted. Det er rigtigt. Jeg skal nok vise, hvad det er. Taskekalender. Ja, det er korrekt. Jeg kan lige gå ud og hente den. 2 sekunder. I kender den jo godt, hvis I har set min live. Jeg skal simpelthen lave den her kalender, som der var ønske om, at jeg lavede, som er den her købekalender. Vi puttet i. Den skal jeg lave kursus på. Om det bliver samme mønsterpapir og sådan noget, det ved jeg faktisk ikke. Og det her, jeg har fået puttet på, det er ikke tørret godt nok op, så det smitter faktisk af, hvis jeg holder fingrene. Men så giver det lidt effekt med det. Men den kalender skal jeg lave kursus på, og det er mit første live-kursus, så det bliver også lidt spændende. Jeg har jo kun lavet fysiske kursus hedder det. Jeg har jo kun lavet, undervisning, eller hvad vi skal kalde det her for jer. Og så er jeg undervist i alt muligt andet, men det er første gang, jeg skal lave det i den her kreative ting. Så det bliver også lidt spændende. Så. Nu kan vi se her. Vi tager lige den her side, inden jeg sætter den modsatte side på. Så kan man lidt bedre se, at der står årstal på, og tal herude i siden. Og man kan jo bygge den lige så langt, som der er plads til, og jeg kunne selvfølgelig have valgt nogle farver, som poppede lidt mere op. Tak, Astrid. Og så igen, så har jeg lavet lidt kontrast ved at bruge den der stencil nedunder. Kan du ikke finde den gummiapanrem? Altså, jeg tør ikke sige, om den er udsolgt, men min er købt op i Ællingen, op i Frederikshavn. Og hvis hun ikke har den i sit katalog, så kan man prøve at skrive til hende. Så vil hun helt sikkert prøve at få den hjem. Om det er noget, man laver igen, hvis det er løbet tør, det tror jeg, de gør, hvis der er interesse nok for den. Jeg kan lige finde den frem, hvis det er. Hvis du gerne vil se, hvordan den sådan i praksis ser ud. Og nu er den her så stoppet til den her lim. Jeg tager lige en anden, tror jeg. Den bliver ved med at stoppe. Vi tager lige en anden. Ups. Hov. Nej, det var ikke den. Det var en stikkels. Den kan vi ikke bruge. Ja.
sådan her. Skal jeg nok bare lige have prikket hul i. Det gør jeg lige om lidt, piger. Så går jeg ud og henter den også. Noget af det, jeg også gerne vil lave live på, det er, jeg ved ikke, hvor mange der kender det, der hedder neokolder. Der har jeg jo lavet nogle kort på kursus. Jeg har været på, eller ikke på kursus, på workshop. Og der har jeg lavet nogle kort, hvor vi har brugt neokolder til at farve et motiv. Og jeg bruger ikke særlig meget sådan tusfarvelægning. Jeg bruger slet ikke særlig meget farvelægning. Men jeg blev fristet lidt af det der neokolder. Og det kommer vi også til at lege med på et tidspunkt. Måske mens jeg har ferie. Jeg mangler egentlig bare nogle stempler, som jeg kan farvelægge. Nu kigger vi lige på denne her. Nu har jeg limet den på. Og det er jo som sagt en blanding af bølgepap og kork, som jeg godt kan lide. Lidt andet puttet på. Igen stencilen i baggrunden. Noget af det, jeg klippede af, vendte jeg om og satte på og genbrugte. Og så er der lidt tykkelse på her. I begge sider. Så det var juli-siden. Jeg går lige ud og henter. Så kommer jeg lige. Den ser sådan her ud. Den hedder gummiapan, og så hedder den rem. Ja, gelpennene, de er også fra Ellingen. Og så består den af de her to dele, og så hedder den rem D20355. Men når jeg laver det på kurset, så skal jeg nok vise, hvordan man kan lave noget. Og når jeg ser materialerne, kan det være, at det kun er noget af det, vi skal bruge alligevel. Så det skal vi nok finde ud af. Jeg skulle også lave en farveprøve af de her gelpenne. Havde jeg jo lige lovet jer. 1, 2, 3, 4 af dem, som jeg fik købt. Så tænker jeg også, at I lige skal have lov til at se, hvis I ikke har set det inde på siden. Så var det jo... Skal jeg lige finde det rigtige her? I den rigtige ende. Nå. Se, det var jo det her. Det her bogstav... Jeg fjerner lige den der. Det her bogstavsæt, jeg vandt. Og det vandt jeg i sådan en lodtrækning på mit indgangsnummer. Så det er der ikke noget særligt. Jeg skal nok vise jer, hvis det var rigtigt set, at jeg havde vundet i går i liven også på gummiaben. Så skal I nok få lov at se det, når det kommer frem. Nu her der skal stå Elisa. Det er sådan nogle sjove bogstaver. Det her det er et E. I kan skrive det hernede på de her. Så kan I se E'et. Det er den, vi har her. Heroppe. Mit E. De er simpelthen så sjove, de her bogstaver. Og så er de ret store. Hvor har jeg noget at måle med? Det tænker jeg, at I gerne vil have lidt i centimeter, hvis man har en, så man har en idé om det. De har en højde på 3 cm og er cirka en halv til 1 cm brede. Og hvis vi skriver E, jeg har lige mistet min prik til I'et, Eliza, sådan her. Det synes jeg, der er en lidt fed skrifttype, den her. Og Sus brugte rigtig mange penge. Men det gjorde jeg, fordi jeg har fået penge i fødselsdagsgave. Så jeg har brugt alle mine fødselsdagskontanter. Så det var godt. Så jeg har masser, vi kan lege med. De der neokolder, jeg snakkede om. Hvis man ikke lige ved, hvad det er. Det kan vi også lige vise. Neokolder, det er sådan nogle farver. Eller farvekridt. Og det er akvarelfarver. Og det skal jeg nok vise en eller anden dag, når vi leger med dem. Hvordan man kan bruge dem på forskellig vis. Og det vi egentlig lavede. Skal jeg lige finde frem.
det første, vi lavede, det var faktisk, at vi farvede den her fisk. Og den har jeg ikke kunne finde, så jeg er ved at undersøge, om man stadigvæk kan købe det her stempel, for jeg synes faktisk, det er lidt fantastisk. Og når min kæreste nu er en glad fisker, så ved jeg godt, at det her det er en guldfisk, men jeg synes, det kunne være ret sjovt at lave den her fisk i andre farver, og det er faktisk rigtig, rigtig nemt at bruge. Her er der så et lidt andet eksempel, hvor man har malet dele af noget blomst, men det er også lavet med akvarel. Og hvis jeg nu kører rigtig tæt på her, og holder den helt stille, hvis jeg kan, så kan I se hernede på stilken, der har jeg tjusket. Det er slet ikke perfekt malet, og det er det heller ikke over på det andet grønne. Det er ikke gået så godt. Jeg brugte så også en vandpensel. Der skal man måske hellere bruge en pensel, men sådan var det. Det er også noget, vi kan lege lidt med, og faktisk på det her kort, der er brugt en af de der glimmerpenne, ikke på den her, men på de her to, de har faktisk glimmer rundt i kanten begge to. Jeg skal lige være med. Og det er simpelthen så smart, at når man laver et kort, så klister man bare sin lag på, og så tegner man med den her djælpind rundt om i kanten, og får skabt en skyggeeffekt. Og nu skal I se, nu finder jeg lige et stykke restpapir her, af en eller anden art. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg har her, det er noget. Så prøver vi lige at se, om jeg kan zoome. Sådan. Og så går vi lige her op, og så kan vi sige, i det her sæt, nu skal jeg jo huske, at jeg har zoomet, så I kan ikke se helt det samme. I det her sæt, der er tre farver i, og der er den med glimmer, den hedder 700, så er der en sort, den hedder 49. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan holde det. Skal jeg ramme rigtigt, så I kan læse det? Kan I læse det der? Det kan man godt. Jeg holder den lige stille. Yes. Det, man skal læse, det er efter hashtagget. Nummeret er 49. Og så hedder det en jelly roll. Og denne her, der er det også efter hashtagget. Der står 700. Jeg holder den lige stille og tjekker, I kan se det. Hashtag, det er firkanten. Der med firkant, to streger den ene vej, to streger den anden vej, så står der 700. Og den sidste, der var i det her sæt, den hedder 50. Det skulle så gerne være en anden farve, end dem, jeg har i forvejen, tror jeg nok. Men det gør ikke så meget der. Nu skal vi lige ind i billedet. Den hedder 50. Og skal nok prøve at strege med dem. Nu tager vi den første 700, og så går vi her ned i papiret, og så streger vi lige her og skriver 700. Så er den sorte, den hed 49, så streger vi og skriver 49. Og den sidste, det er ikke sikkert, at vi kan se den her, men så kan vi tage noget andet. Vi kan lige prøve begge dele. Vi streger her og skriver 50. Så streger vi her og skriver 50. Vi kunne jo også lige tage denne her og skrive 700 og strege. Hov, der er uden for billedet. What? Det er det der med, når jeg har zoomet. Venter lige, så I lige kan se. Der kan man også godt se sådan glimmeren. Vi hopper lige tilbage til denne her. Det var de tre, der var i pakken. Så har jeg en her, som hedder, skal jeg lige finde stedet, 744. Jeg tror, det var her, jeg skulle holde. Hashtag 744. Den skulle gerne være sølv, så det prøver vi lige.
laver en streg, og så hedder den 7-4-40. Kør lige ned. Jeg skal nok vise stregerne bagefter. Sådan. Og vi gør det lige det samme på den her, og skriver 7-4-40. Så har jeg en 703, og de hedder alle sammen Jelly Roll. Hashtag 703 står der på den her. Der står også noget foran, det er ikke så vigtigt. Det er nummeret 703, der er vigtigt. Og den er guld, eller lignende 703. Og jeg rykker lige op. Jeg var igen for langt nede. Og så laver jeg her en 703 på sort. Bare fordi vi nu kan. Den sidste er noget bronze, noget kobber. Og den hedder 705. Hashtag 705. Så laver vi en streg, og så skriver vi 705. Det er ikke sådan helt rigtige farver, men det er sådan lidt fornemmelsen. Den her 705, det var den, jeg havde brugt på kort den her rundt i kanten. Ja, de skulle gerne kunne købes enkeltvis alle sammen. I Osted, der var det bare det her sæt, men lige nu er der noget af det, der er udsolgt i ællingen. Det er helt korrekt. Nu skal I kunne se stregen. Men jeg har tegnet rundt på det her kort. Der kan I se stregen. Jeg kravler lige lidt op igen. Det er så svært, hvor man skal være henne. Det her, det var 705. Så den, der hed 700, den har vi på det her kort. Kan I se? Den ligger helt herop. Og den kan være lidt mere synlig det ene sted end det andet sted. Men det er det her med, hvis vi egentlig havde lagt et dobbelt stykke karton ned under. Men det har jeg ikke. Jeg skal lige se, hvor jeg er henne. Der. Det er simpelthen bare et stykke karton. Oven på et stykke karton. Og så har jeg løbet med lineren i kanten. Så jeg har fået lavet den lige streg. Og når det så ligger flat, så ser man rigtig den der glimmer. Eller i hvert fald, når det sådan vinkler i lyset. Så kommer det frem. Det synes jeg altså er en ret fed effekt. Den kendte jeg ikke i forvejen. Nu kan vi lige tage dem lidt tæt på her. Jeg oplevede også på kurset, at det var noget med, at jeg også fik nyt behov. Jeg holder den lige herud, så I får det lige sådan lidt frem og tilbage. Jeg skal lige finde ud af, hvor jeg skal være henne. Her kan I se 700 og 49. Så kommer 744. Der var også andre farver end dem, jeg købte. Det var bare dem, jeg lige blev fristet af. Ja, og så her kan I jo lige ane nummer 50, som var den hvide. Var det ikke 50, den hed? Det tror jeg, jeg har skrevet. Jo. Så kom 744, som er sølv. Og den der guld, den, her ser den ud, som om den er lidt mere sådan grønlig måske. Så den er gylden. 703. Og til slut 705. Så kan vi lige vise herover. Den eneste, jeg ikke har kørt på det her stykke papir, det var den sorte. Og jeg skal lige være det rigtige sted. Der.
Nummer 50, den er hvid. Og nummer 700, det var den der, der sådan er meget glimret, og her kan I bare se det på sort. Så er der 744, det var den, der er sølagtig. Det er lidt svært at se her, men man kan stadigvæk godt se stregen. Og den, der er sådan lidt gylden gul, 703. Og kobber 705 på sort. Og det er selvfølgelig bedre at se her i virkeligt lys. Det var bare sådan en hurtig lille visning af dem, når vi nu havde dem. Så skal vi se, om jeg kan ryge den anden vej her, så vi ryger tilbage til normal størrelse. Det er ikke altid, det går så godt. Det gør det heller ikke. Kom så. Jeg kan ikke få os helt tilbage til normal størrelse. Så fik jeg lige lov til at se mit loft, og så var vi i normal størrelse. Og næsten min næse fik I også lov at se. Så, væk med det, væk med det. Og væk med det her. Så skal vi lige tilbage til mit bord. Og så var det månedens fane med knus på den ene side og bøger på den anden side. Og så skal vi bare have den ind i vores ring her, som er ved at være lidt godt fyldt, og det er jo simpelthen fordi jeg har valgt at lave det her ekstra lag med bølgepap. Det kunne jeg jo bare have lavet være med, men det gjorde jeg. Så derfor så er det sådan, og som sagt, hvis man ikke har set det hele før, så er der film på alt det her. Også omslaget, for det hele er hjemmelavet. Hjemmelavet, hjemmelavet, hjemmelavet. Og man kan lave det hele uden brug af dig. Sådan. Og så skal vi have den ind i. Og som sagt, når der ikke er plads til mere, så tager jeg jo bare noget ud eller laver et nyt sæt af det her. Fordi man kan tage hele den her pakke ud. Den sidder i en lomme. Sådan. Det hjælper lidt på fylden her i min kalender. Så, og for mig er det jo ikke en rigtig kalender, fordi her i januar, der skal være, at Susanne blev 50. Så skal der være min have. Skal der laves en side på. I februar skal der være, at Søren blev 50. Og min have i februar. Så tror jeg ikke, der er sket mere. I marts, der kommer til at være for min have, måske noget andet undervejs, og lige sådan i april, maj, juni osv. Og den er jo fyldt godt op, men fordi vi har lavet elastik rundt omkring, så kan den godt få lov til at blive lidt bred og alt muligt andet, før jeg behøver at tage nogle sider ud. Men ren håndlavet det hele. Nu kan vi lige tage den ud, fordi jeg skal alligevel tage nogle billeder til at lægge op til jer, inden jeg uploader til YouTube. Så vi tager den lige ud igen. Så skal den nok havne der i. Men på tirsdag kl. 19 bliver første gang, at jeg laver live, og så kan man aldrig vide, om jeg finder på at gøre noget, når jeg nu sidder i Osted i løbet af lørdagen. Men jeg lover ikke noget. Så skal I i hvert fald ønske. Så skal det være en ønskebrønd, hvis I gerne vil have jer, der ikke kommer med til Osted, at jeg laver et eller andet. Og jer, der kommer med til Osted, skal jo selvfølgelig bare komme over og hilse på mig. Og jeg har mit skilt med, hvor der står Susannes på, den banner, I har set et par gange. Den er der, hvor jeg sidder, så jeg er nem at finde. Medmindre jeg er ude at rende. Det kan jo godt ske, at jeg er det. Så det var alt for mig. Selv tak, Anita. Jeg sidder bare lige her og pakker lidt sammen. Vi ses, Linda. Det gør vi i hvert fald. Det er så hyggeligt. Det bliver så hyggeligt. Og jeg har smidt en tus væk.
Den finder jeg nok et eller andet sted i mit rod her. Den er nok røget på gulvet. Fundet den røget på gulvet. Ja, vi ses, piger. Vi skal jo have kursus sammen. Det bliver godt. Selv tak, og tak fordi I kiggede med. Jo, det tror jeg med det. Det tror jeg helt klart, at I finder vej til, hvor jeg sidder, hvis jeg ikke ser jer først. Og ingen, der har skrevet noget, jeg ikke har svaret på. Nej. Bum. Hvad var det, der stod med neokolder? Kender ikke til neokolder. Nej, det skal vi nok få kigget noget mere på. Nå, nu vil jeg hoppe af, og så ses vi. Hej.